dig i gudske ære, i høje himmelko, som vægter ville bære, for os på jorden bor. Det ringer nu i vagt, for natten god faldt Gud til fod, tag tiden vel i akt. Hov, vægter, klokken er slagen ot. Når mørket jorden blinder, og dagen tager af, den tid os da forbinder med dødens mørke grav. Lys for os, Jesus sød, ved hvert et fjeld til gravens sted, og giv en salig død. At vi er kommet til et meget mørkt kapitel i vægternes historie. Det var sådan tilbage i 1700 og en marts måned i 1730, kold marts, der gik vægterne deres sædvanlige runde, og blandt andet gik de jo forbi Brændevinsgaden, som Vestergade hed dengang. Der sad nogle tyske handelsmænd, og ville gerne have lidt morskab ud af aftenen. Så da de to af vægterne gik forbi ved kl. 8 om aftenen, så blev de kaldt ind, og blev jo så, fik så serveret 8 glas brændevin. Det skal siges, at brændevin var ikke helt så stærk dengang, som den er i dag. Men de fik 8 glas og gik videre i deres rute og kom tilbage igen kl. 10. og blev så fyldt yderligere på. Så det begyndte at blive morsomt. Omkring ved midnatstid kom der så 3 vægtere til, og så fik de for alvor fyldt på. Og hvis de forsøgte at undslå sig, så fik de penge for alligevel at drikke. Så da klokken var 1, der faldt den ene af vægterne, som hed Christian Mogensen, der faldt han om bevidstløs af druk. Han blev så båret ned til en anden vægters bolig
Der kom en karl forbi, som hjalp med at få ham båret ned, og han blev indlogeret ved den anden vægt, der på en eller anden måde fik de ham ind i seng. Men da morgenen oprandt, da var han død af druk. Og ikke nok med det. En tredje vægter døde oppe i Sankt Hansgade. Han havde lagt sig til at sove, og kulden havde jo så bevirket, at han aldrig vågnede mere. Så den nat døde der faktisk to vægtere. De handelsmænd, de blev dømt til at betale de efterladte enker 40 lod sølv, som vist nok var et ret betragteligt beløb. Men de fik altså en dom, fordi de havde lokket vægterne i uføre. Og der jo altså dermed var mistet forsørgere i den pågældende familie. Meget, meget trist historie, som vi nødig vil genopleve. Hov, vægter, klokken er slagen 8. Dig evig Gud ske ære i høje himmelkor, som vægter ville være for os på jorden bo. Det ringer nu i vagt, for natten god fald Gud til fod, tag tiden vel i agt. Med dødens mørke grav, lys for os, Jesus sød. Ved hvert et fjed til gravens sted, og giv en salig død. Se, hvor vi går. Claus jo fortalt om skæbne dag for vægterne. Der var jo også en skæbne dag for byen i 1726. Der var der på daværende tidspunkt en købmandsgård her i det gamle Stiftmuseum. Og der skulle der brygges øl. Og når man bryggede øl, så kogte man vandet, fordi vandet var jo ikke rent på daværende tidspunkt. Og det var så en dag, det stormede, og kokkepigen går så på loftet og smiger lyngne ned, som hun så skal have ind i ovnen til at varme vandet op med. Men med det resultat, at kakkelovnslågen den blæser op, og der blæser gløde ud i lyngneene, og det starter en brand. Og
Dengang var der jo stråtage, og husen lå tæt. Så byen den brændte i mange dage. Og hele byen brændte faktisk ned. Domkirken, rådhuset, det hele brændte ned. Og byen var jo i forfald. Der var jo ingen penge. Så man søgte kongen om skattefrihed i 10 år. Og det fik man, plus at kongen byggede domkirken og rådhuset op for hans regning. Og en anden ting, vi kan fortælle omkring domkirken nede, det er, at den store stage, som står neden for trappen, den fandt man under brokkerne efter branden i 1726. Og det er den stage, der står der den dag i dag. Men det var en voldsom nedtur for byen. Og det gik faktisk 100 år, før byen havde genvundet sin kraft fra før branden. Døde der mange mennesker i branden? Nej, det forlyder ikke noget om. Det forlyder ikke noget om dig? Nej. Så det har jeg ikke indtrykket af. Men alle de rigeste boliger, de røg sig en tur. Vi passerede faktisk et hus, da vi startede på turen, som overlevede branden. Men det er meget få, der har gjort det. Domprovsteboligen gjorde os, men de har jo nok en særlig beskyttelse. Ja. Ja. Så går vi til Sortebrødre Kirke. Det er vores sidste stop på turen. Har I lyst til bare lige på vejen at fortælle lidt om juletorvet generelt? Hvad det blev brugt til? Hvad var der her? Og var på vejen? Altså, der var jo den der store købmandsgård. Og der var kirke. Da vi fik lavet det her om i starten af nullerne, torvet, der blev der gravet mange skeletter op. Så der var faktisk kirken og kirkegård her på juletorvet dengang. I det hele taget var der jo 12 kirker i byen, også op på Nytorv. Der var 12 kirker, så Vor Herre blev godt betjent på det tidspunkt der, det må man sige. Det må have ringet noget, når klokken slog. I den grad. Og hvordan valgte man, hvilke der skulle blive så? Jamen det var... Det var i forbindelse med reformationen. Ja. At det blev besluttet. Præcis hvordan beslutningen blev truffet, ved jeg faktisk ikke. Men formentlig har de været de ringeste. God aften.
Det er så vores sidste stop på vores vandring. Og grunden til, at vi standser her, det er i forbindelse eller forlængelse af branden i 1726. Der bevilger byrådet ekstra to vægtere. Den ene er en tårnvægter, som skal sidde øverst i Sortebrødre Kirke og holde øje med, om der er ild nogen steder. Og hvis det er det, skal han varsle ved at hænge en lygte ud på den side af kirketårnet, som branden er. Og så bliver der så alarmeret fra domkirken, og man får forhåbentlig slukket branden. Så sker der det midt i 1700-tallet. En aften, der er der en skorstensbrand nede i tugthuset nede ved Søndersø. Og der bliver alarmeret, og branden bliver slukket. Og efterfølgende er der så nogen, der tænker over, hvorfor var det lige, at det ikke var Vægter Mortensen, der alarmerede? Der var det sådan, at Vægter Mortensen, han havde tidligere, skal jeg lige sige, søgt byrådet, om han kunne få noget varme og noget lys i tårnet. For det var jo koldt om vinteren. Og vagten, den var typisk fra klokken 5 om eftermiddagen til 7 morgen, sådan en vinternat. Byrådet var dengang påholdende, præcis som de er det i dag, så de havde afslået det forslag, eller det ønske. Det han så gjorde, det var jo, at han tog brændevinsunken med på arbejde. Og da man så den der ulyksalige aften skal op og se, hvorfor Vægter Mortensen ikke har alarmeret, så sover han jo sin brænder ud. Der sker så det, at han bliver dømt 30 dage på vand og brød, og bliver afskediget på gråt papir. En trist historie. Og du skal jo ikke tro, at vægterne altid drikker, men der var jo altså nogle særlige nødsituationer, som vi har beskrevet her. Og så er vores tur slut. Vi går nu ned til domkirken igen og synger klokken 9 verset, fordi der er jo et vers for hver time natten igennem. Ja, giv vagt. Og vi kan lige nå det. Vi kan lige nå det. Ja. Det plejer at passe fint. Vores opgave nu, det er jo så at gå ind på de enkelte restauranter og værtshuse og tjekke, om deres øl er i orden. Det er en meget vigtig opgave. Hvordan tjekker man det? Man smager på det. Det er sådan set den sikreste måde. Og hvad hvis de nu ikke er gode nok? Vi har ikke oplevet det endnu, men så får de en alvorlig reprimande, en såkaldt vægterhenstilling, og så bliver det i orden. Sådan, at man kunne også som vægter sætte en kridtstreg på øltønden, der hvor det var kommet til. Og så kunne man gå, og så kunne man sidst på aften kigge ind igen. Og hvis så der var mange mennesker derinde, og kridtstregen ikke havde flyttet sig, så var man klar over, at man snød, fordi så kom man vand i øllet. Og så fik man også en kraftig vægterhenstilling. Ja.
Det, jeg kan forstå, det er, altså, at vægterne havde ekstremt mange arbejdsopgaver. Virkelig mange. Og de tog dem dybt seriøst. Ja, og var utroligt dårligt lønnet. Ja. Vi var på et tidspunkt blevet hyret af et firma, der havde en firmaudflugt. Og så fortalte vi jo om vægterhistorierne og hvor dårligt lønnede vægterne var. Og så videre og så videre. Og det fik vi åbenbart fortalt så godt, at vi fik drikkepenge. Der er også mange, når vi går ned i byen, så skal de lige have en billede sammen med os. Så plejer vi at sige, at det koster 20 kroner. Der er mange, de tager simpelthen mobiltelefonen frem. Og så siger, at vi har altså ikke mobile pay, så vi er nødt til at springe over i aften. Og vægter, klokken er slagen 9. Nu skrider dagen under, og natten vælger ud. Forlad for Jesu vunder, vor synd, o milde Gud. Bevare kongens hus, samt alle mænd i disse land, fra fjendens vold og knus. Thank you.
Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.